Hej alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en episode af Call of Duty. Ikke endnu en episode, men det er nu bare en episode, som er helt normal en. I dag, der er vi inde og spille COD 3, hvis nogen af jer har gættet det. Så snakker jeg om, nej jeg snakker ikke om det, gør jeg. Kan ikke huske det. Men jeg har i hvert fald spillet det og spillet lidt. I dag så tænker jeg simpelthen, at vi skal ind og hoppe på, på et game. Og se, hvad vi kan gøre. Det tænker jeg simpelthen. Jeg skal lige se, om min person er for nogle nye fede ting. Det tror jeg ikke. Okay. Og hvis nogen der skulle undre sig, så er jeg Prestige 1. Vi kan lige se min scorestreak. Jeg er ikke så høj endnu. Men lad os finde et match. Lad os finde et helt normalt team deathmatch. Hvorfor ikke? Jeg bruger Vision Pulse. Det er just like crazy, if you ask me. Det er altså bare kunne sige gennem vægge, altså hvem vil ikke gerne kunne sige gennem vægge, altså spørg bare lige. Det er da sindssygt. Nå, lad os se hvad vi kan gøre. Load. Okay, 1000 år senere. Okay, 4000 år senere. Kom nu og spil. Jeg har ingen, hvad det nu er, tålmodighed med sådan noget her. Jeg vil simpelthen smidt ind i et game. Lad os se, hvad vi kan. Ja. Oh, what? Hvad kan man også gøre, når man er stokkastet, spørger jeg bare lige. Og hvis jeg kommer til at være stille lige pludselig, mens jeg spiller det, så er det fordi, at for at spille der for at vinde, skal man lige koncentrere sig lidt nogle gange, så. Det er derfor, hvis jeg lige er lidt stille nogle gange. I see ya. Ah, hvor er jeg sådan? Okay. Roach, eller hvad? Det er en der, det hedder. Åh, du kan ikke slå mig. Jeg er så død. Er de dumme eller så? Åh, okay, det var godt nok dårligt lavet mig. Det der er jo vildt, det var dårligt lavet. Smoke checked. Go out as I light. Åh, chok! Seriøst chok, jeg lige fik. Bare dernede. Jeg var bare ikke helt sikker. Og vælge mit øreklør. Det er meget vigtigt at klø. Uden ens øreklør. Det er faktisk meget vigtigt. Hvordan overlader det der? Jeg skal ikke overlade det der. Lad os lige tage hans gun. Shuck. Så jeg har været ved at sætte noget ked af det. Der er ikke nogen her. Det var intenst, der lige før, og hvem var det intenst? Jeg havde ham der med sværet, altså ikke engang fordi han dræbte mig, men jeg stod skidt efter mig, så blev jeg klippet i ham. Chok. Hvorfor jeg ikke kan få lov at sprinte nogle gange. Så skal jeg, hvad er det nu, det hedder, holde den inden for sprint, og det har jeg bare ikke skulle ind til videre, og det var pisse tallet. Gå ind! BUM! Nej, lad det døde den, det døde den ikke. Jo, nej. Rip. Jeg tror ikke den døde. I see ya. Åh! Hadesøsten der med sværet, han er mega tørre. Okay, der stod så slidt. Det går godt der. Undskyld, at jeg lige stiller ham der, buddy. Hitmarker.
kommer. Han kommer anvendet. Og Bjørn skal lige lidt stille. Åh, oh, god dang it. Jeg havde så klikket på aftrækker det der, men virkelig, den gad ikke lige. Åh, oh, nej. Det har ikke set mig. Lol. Au! Teammate seriøst. Okay. Var det der lige... Lade ham der lige et no-scope på min teammate? Hvis han gjorde, ville jeg godt nok sige, at det ville have været crazy. Ah, okay. Killstealer alligevel ham der sniperen. Åh, rip, det var jeg meget. Samme som jeg også killstealer lige før, så nok. Reaper KIA. Et bone trail. Okay, den ikke scanner mere for. Ej, god dang it. Jeg tror ikke, den kunne scanne ham, så ville jeg bare rushe, så kunne den godt scanne ham alligevel. Rip. Reaper KIA. Det er også lidt kill streak. Eller kill, ikke kill streak, kill stealing. Ja, hør da. Jeg er så død. Kan jeg reload den her, så er jeg ikke død. Åh, jeg vidste. Oh my god. Okay, jeg tænker, vi skal lige have lidt sniper action. Actioner. Brugt lidt glitch, hvor den ikke kommer, så er det ikke. What? Godt tak. Hvis der ikke var død, ikke, så ville det have været rigtig, synes jeg. Oh, oh. Så skulle jeg troede virkelig, jeg skulle det der. Teammatesene kom lige og redde mig der. Haha. Aldrig nogensinde reload, mens en fiend kan se dig børse. Chok! Nu kan jeg kaste teammatesene ikke stille, jeg synes de største choks. Hvad er det choks i flertal, det vil jeg engang. Nej. Åh, jeg troede lige, jeg havde været over at drømme mig selv. Og jeg har lavet batteri alt muligt. Sygt. Oh my god, mine nerver lige der. Jeg tror, jeg helt ærligt, jeg skulle have været der. Helt ærligt, jeg skulle have været så meget død. 110 BEP på, jeg skulle have været der. Ved man, der kommer nogen derovre. Jeg sagde det. Junk. Skubbe alt muligt. Har jeg lige tid til at komme mit stik ind i controlleren? Please, don't kill me, please. Undskyld, hvis jeg lige sælger bag, du kan komme lige til os. Skub til min control, sådan der. Så på den der bad. Oh, det der skulle jeg ramme, det der skulle. Åh, jeg har også lige ramt det der, ikke også? Oh, den der skulle jeg ramme. Seriøst, hvorfor sidder jeg altid reloadet, mens jeg kan se ham der? Target down. Keep pushing.
Jake. We got this. TACOM, lightning strike on my target. Please ram nu. Please ram nu. Please ram nu. En ORT. Han er ikke en robot. Oh my god, hvad sker der med mig og sniperen lige nu, mand? Vi er så meget, vi er blevet bedste venner eller sådan noget. Victory. Ja, tak. Og første plads. Mange tak. Nej, du har ret. Sniper, epic. Galt, det der var sindssygt game. Ja. One shot. One kill. Won't even hear it coming. Easy win. Easy win. Jeg kan godt lige have en careback, så alt muligt jeg kunne have brugt. Jeg fik bare aldrig brugt. Jeg fik bare aldrig lige tid til at bruge det. Så. Første plads. Hvis jeg lige får nogle cryptic keys, 3 cryptic keys, tror jeg mangler til at få en sådan en der rare supply drop, så åbner vi lige den. Og ellers vil jeg godt sige, at det bliver et meget kort video det her, men jeg tager chancen. Så lad os lige se, hvad den her den har lyst til at give, om den har lyst til at give os 3 crypto keys. Det kunne da være lige sådan lidt dejligt, du. Men det kræver lige en kæde luft, er jo galt, jeg har ingen kæde mod det der spil, kan jeg mærke. Crypto key i hvert fald. Jeg fik please lige en til crypto key. Ah, okay. Lige præcis, det er crypto keys. Okay, skal vi tage chancen. Jeg laver det om igen. Jeg tager chancen og håber på, at jeg ikke bliver owned. Og så håber vi lige på, at det går godt der. Håber vi sygt meget på, det gør. Optikken på den der skrald, synes jeg. First Max. Den der gør simpelthen dårligere. Jeg kan ikke rigtig nogen af mine ting gør den specielt gode. Suppressoren kan jeg godt lide at pumpe med sniperen. Jeg ved ikke hvorfor, det er bare så overpowered, synes jeg. Fair unlock. Unlock. Men ikke equip. Så, jeg tænker, at vi er good to go igen. Og så tænker jeg, at vi lige får en første plads igen. Hvad siger I? Det stemmer jeg på i hvert fald. Vision Pulse. Men sniperen der er du, i den rundt der lige har været, det jeg kunne næsten ikke gøre det bedre selv, haha. Ej, det var godt nok en dårlig joke. En meget, meget dårlig joke. En meget, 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 meget dårlig joke. Nå. Er du gal? Jeg har ingen tålmodighed, så når jeg tænker bare, hvornår er den færdig, hvornår er den færdig. Team Deathmatch. Sådan. Jeg tænker ikke, vi tager sniperen, eller vi prøver i hvert fald lige med en anden gun. Så tager vi sniperen, hvis det bliver nødvendigt. Og faktisk for det meste kun sniperen, hvis der kommer bagud, så... Ah, bullshit. Bullshit. Oh. Okay, ham der, han var helt sikker move. Det er jeg helt sikker på. Og mit øreklød, og så... Jeg skulle have været ude der. Det er helt sikkert, jeg skulle så meget have været ude der. Jeg fik lige været der. Jeg kan lide, hvordan jeg bare klider hele tiden. Hele vejen, hvis jeg bare klider. Helt lige løbet ind. Jeg spiller hans bror. Han døde så. Han der, jeg kunne lide noget. Ham der, han blev dems. Hvad
I see you. I see you. You cannot hide from me. You can't hide from me, bitch. Care package awaiting orders. He hasn't done all the other shit to me. Jeg havde ham ikke at skrive igennem, fordi der står stigende der og sådan noget. Åh, oh, nej! Lightning strike awaiting coordinates. Sending lightning strike. Please ram nu den her gang. Ja. Ja. Tak, dobbelt. Splash Maniac 3-2 confirmed. Og ja, jeg ved godt, at jeg har... Oh my god, det var ikke pistolen, som skulle skifte ud af den her skud. Nej, jeg har to pistoler. Oh my god. Er der ikke en gun til mig eller et eller andet? Sagt det lige. Jeg har godt nok aldrig prøvet den her gun før. Åh, den er skrald. Confirmed. Trash. Supplies low. Send care package. Jeg tænker lige, at jeg sætter et supply ting her. Supply. Crap. Jeg kan godt lige gøre det, når jeg lige gør det, når jeg starter, så. Nej, så skal jeg styre den der helt glemt. Nu skal jeg lige stille, den er bare ekstremt svær at styre. Er du dumt, den sats, jo? Hvorfor kan den ikke skyde mere, eller hvad? Godnat. Der ser jeg bare. Oh my god. Hostile counter UAV above. Radar is down. Be advised. Hostile UAV. Oh nej. Vi skal nå os. Ja, nu er lige præcis, så ser jeg mig så død. Ej, okay, nu må det her stoppe, altså. Jeg ligger på trods alt på første plads. Nu skal jeg lige gå op til min første plads. Hostel servers inbound. Åh, hvornår virker vores ud i lige igen? Åh, shuck. Åh, shuck. Nej, okay, jeg dør nu. Jeg dør nu. Okay. Jeg forstår ikke, hvad skal man gøre, når sådan en der kommer? Jeg forstår det ikke. Please tell me. Jeg kan godt tage chancen at løbe, men altså, jeg tror ikke, der vil få sat noget af det. Nej! Det er drab. Rap life, nu ligger jeg ikke engang på første plads mere. Fisk kills. Jeg skal lige tage mig sammen, kan jeg. Dør. Wow. EKIA. Ripper. Go home. Nej, jeg tror en død, så jeg lader være med at skyde på hende. Jeg skal langt væk derfra. Jeg ser bare ekstremt langt væk på den der tank der. Gå væk med dig, tank! Hej. Mission pulse, I'm ready. Andre herinde? Nej. Det er mig bag. Ej, hvad fanden er det for en scope? Ej, det er klamt. Sådan her scope kan jeg slet ikke fordrage. Åh, jeg tror jeg skulle dø i det her. Okay, jeg skal lige lukke min gun, så kan jeg roligt. Nu vidste han bare, at der var, han havde sikkert UAV. Har de UAV? Jeg tror ikke, at det er UAV, har de.
Reaper. Ja. What? Det der, okay, jeg havde ikke set ham, der står der noget. Jeg troede faktisk ikke, der var nogen snak. Sprint, nu se, min gider ikke at sprinte nogle gange, og det tripper mig bare voldsomt. Be advised, hostile UAV. Hostile counter UAV. Hostile UAV is down. Åh, løb ud og dør min mine. Jeg sad bare kæmpet. Så hvis I er de der normale camper-typer, der kan stoppe med det, det er sgu ikke fedt. Godt være, jeg synes, det selv er meget sjovt, men de andre... Åh, shit, jeg synes ikke, det var så sjovt. Går godt, godt, igen. 21 kills. Oh my god, ham der skulle være død. Ham der skulle søge, der var død. Ham, han skulle have været død. Er jeg stuck? Er jeg så stuck? Jeg tror bare, jeg er stuck. God dang it. Jeg vidste ikke helt, hvor personen var, så... Der er en lille ting. Hvad skal vi gøre fra? Jeg synes ingen søst. UAV kunne også lige være dejligt. Spectre kill. Enforcer slain. Easy. Easy peasy. Just saying, easy. Sprint nu! Okay, det triller mig nok mest, at sprint. Åh, chok. Jeg kunne høre, den der Tempest lavede op, men jeg var ikke lige sikker, hvor det var. Dumpstede lidt, rigtig dumpstede lidt, især når man ser der lidt der. Hvad? Åh, ej! Et irriterende sted, den sad. Men alligevel, hvad er chancen, at jeg skal ramme to med den? Nej! Hvordan? Nej, fint nok, jeg døde ikke også, men hvordan døde ham der den anden ikke? Det forstår jeg ikke egentlig ikke. Og det er skudt efter der det der værelse der. Jeg startede med at skyde ham, fordi jeg tror, han er død. Ah. Camper. Se hvad jeg siger. Camper bøsser alle vejene. Stop med det, hvis I gør det. Approaching PONR. Jeg så ham godt. Jeg så ham godt. God dang it. Jamen, man kan i hvert fald ikke sige, at jeg ikke gør noget til holdet her. Så. Vi er hurtigt, kan vi gøre dårligt, jeg tror virkelig, vi skal regne med. Dø! Kan jeg nu redde den her? Kan jeg nu redde den her? Ej! Tæt på, tæt på. Fik lige de her tre fik i slutningen. Max score. Sådan. Yes, yes. Siger ikke, nej tak, du. Så siger far. Nej, det var mig, der døde. Final kill. Hævbøv. Det vil blive busset, man skulle tage sig til vandet. Rip life. Rip life. Nå. Jeg kan også godt lide, at jeg var den, der fik næsten allerflest F's. Men det er fordi, jeg godt kan lide sådan et spil som det her, så gælder det kun om at rush. Og ikke andet, synes jeg personligt selv. Og så får man flest kills, og det er sjovest. Det er sgu sjovest. Nå. Jeg tror, jeg fik crypto keys nok nu. Så lad os lige åbne sådan en rating ting der. Det kunne det i hvert fald være nøs. Så, ja. Se, der vil jeg. Jeg lige var lige i den her lobby, så det skulle gå ind, så kom til at gå i gang med en til. Og så køber vi lige en box her, du. Så får vi. Shit, nej tak. Epic. Fedt nok.
det tror jeg faktisk er meget godt, den der. Er det ikke til, hvordan gør det til? Det er ikke til den her, vel? Jo, det var det. Eller var det? Jeg skal lige se, om den hedder. Hvad hedder det der, som jeg er på nu? Hvad hedder det, jeg tager på? Det hedder Inferno, jeg skal lige se, om det der, jeg fik. Black Market. Nej, Storm. Hvad er det for en gun? Den hedder XR2, Kermo. XR2. XR2. Jeg skal bare lige for sjov prøve at lave den. XR2. Den der. Okay, den har jeg faktisk brugt lidt før, kan jeg huske. Åh, nøjeren. Jeg skal lige lave en klasse med den. Nå. Nå, nu kan jeg sætte den der. Okay. Nå. Men uanset hvad, så vil mig og min Outrider, jeg har ikke givet et navn endnu, det som vi bliver meget mærkeligt, men hvis jeg har nogle navne til min Outrider, det er nok den, jeg bruger allermest, så må I rigtig, rigtig gerne skrive ned i kommentaren, og så skal like og subscribe og klikke på klokken nede i, nede under videoen, ikke også? Og så tjek min Instagram ud, og så ellers så vil jeg bare sige rigtig, rigtig meget tak, fordi så med